Har du brug for reparation? Vi tilbyder afhentningsservice. Se beskrivelsen af videoen. Har du problemer med din Thermomix TM31? Dette kan ofte skyldes problemer med kontakten, som er en væsentlig del af apparatets funktionalitet. I denne tutorial vil vi gennemgå symptomerne, hvordan du reparerer det, samt tips til vedligeholdelse og forebyggelse af fremtidige problemer. Symptomer på kontaktproblemer. Først er det vigtigt at identificere de symptomer, der kan indikere, at der er problemer med kontakten i din TM31. Du kan opleve 1. Ustabil strøm. Hvis din Thermomix ofte slukker eller genstarter, kan det være et tegn på en defekt kontakt. 2. Ingen strøm. Hvis apparatet ikke tændes overhovedet, skal du kontrollere kontakten først. 3. Overophedning. Hvis enheden bliver meget varm under brug, kan det betyde, at kontakten ikke fungerer korrekt og skal kontrolleres. 4. Vibrerende eller løse forbindelser. Hvis du hører usædvanlige lyde, kan det betyde, at der er problemer med de interne forbindelser, herunder kontakten. Reparation af kontakter. Når du har bekræftet, at kontaktproblemer er årsagen til dine udfordringer, kan du begynde reparationen. Følg disse trin. Sikkerhed først. Før du åbner din Thermomix TM31, skal du altid sørge for, at den er frakoblet strømmen for at undgå elektrisk stød. 2. Åbn enheden. Tag skruetrækkeren og start med at fjerne skruerne på bagsiden af TM31. Dette kan kræve lidt tålmodighed. Læg skruerne et sikkert sted for at undgå at miste dem. 3. Identificer kontakten. Når du har åbnet enheden, lokaliserer du kontakten. Dette er typisk placeret nær strømforsyningen og bundkortet. 4. Kontroller forbindelserne. Tjek om ledningerne til kontakten er løse eller beskadigede. Løse forbindelser kan ofte rettes ved at stramme dem. Hvis nogen ledning er frakoblet, skal du tilslutte den igen. 5. Test kontakten. Hvis det ser ud til, at ledningerne er i orden, kan du teste kontakten med en multimeter for at se, om den fungerer korrekt. Du skal indstille multimeteret til ohmmeteret og placere de 2 prober på kontaktens terminaler. 6. Udskiftning. Hvis kontakten er defekt og ikke fungerer, skal du overveje at købe en ny kontakt, der er kompatibel med TM31. Installer den nye kontakt ved at følge installationsvejledningen baglæns. 7. Sam apparatet. Efter reparationen, sørg for at samle din Thermomix korrekt. Læg alle skruer tilbage på det sted, hvor de blev fjernet. 8. Test apparatet. Tilslut Thermomix til strømmen og tænd den for at se, om reparationen har været effektiv. Hvis alt fungerer korrekt, er du færdig. Pleje og vedligeholdelse. For at undgå fremtidige problemer med din Thermomix, er det vigtigt at tage sig godt af apparatet. Regelmæssig rengøring. Sørg for at rense din TM31 efter brug. Dette vil forhindre madrester i at samle sig omkring kontakten og andre vitale dele. Opbevaring. Opbevar apparatet et tørt og køligt sted, borte fra direkte sollys, for at undgå overophedning. Brug af kvalitetsprodukter. Hvis du bruger ingredienser af lav kvalitet, kan det føre til problemer med motor og elektriske komponenter over tid. Brug altid frisk og god kvalitet ingredienser. Forebyggelse af problemer. Der er flere skridt, du kan tage for at forhindre problemer i fremtiden. Undgå overbelastning. Forsøg ikke at lave mere end TM31 anbefaler, da dette kan stresse motoren og andre elektriske komponenter. Regelmæssig inspektion. Tjek regelmæssigt, at strømledning og stik er uden skader. At opdage problemer tidligt kan spare dig for større reparationer senere. Følg instruktioner. Sørg for at følge brugsanvisningen korrekt, da dette kan forhindre unødvendig slid på apparatet. Ved at følge disse trin og tips, kan du forlænge levetiden. Har du brug for reparation? Vi tilbyder afhentningsservice. Se beskrivelsen af videoen.